Så fik vi alle vokser op i ringen, og i kamp nummer 1, der møder Nordgade fra Køge til og i kamp 2, der møder Erik Christine fra Viborg Sønderborg, Philip Zelenski fra IF Stjernen i Flensborg. Der møder Nora Lokker fra Nyborg, Faris Turanovic fra BK Ring. Og i kamp nummer 4, der møder Mathias Grund fra Viborg Sønderborg, Victor Morten Jørgensen fra Tjerneberg. Kamp nummer 5, der har vi Freja Hansen fra Køge, der møder Atusi Kuhver fra Frankrig. Kamp nummer 6, hvor Mustafa Sissi fra Viborg Sønderborg møder Samin Adalsen fra Herning. I kamp nummer 7, der møder Sebastian Lauritsen fra Pandklub, Rasmus Jensen fra Sparta Odense. Der møder Adrian Kamlov fra Viborg Sønderborg, Armin Sitsa fra Tjenskamp. Og efter kamp nummer 8, der er en 20-minutters pause, og efter pausen, der har vi kamp nummer 9, hvor Ejman Rohan El-Jumar fra Viborg Sønderborg møder Brandon Skov fra Pandklub. Kamp nummer 10, der møder Daniel Mihaila fra Kolding, Tamil Nisam fra Sparta Odense. Kamp 11, der møder Dørn Stoffmann fra Viborg Sønderborg, Pascal Mokros fra IF Stjernen i Flensborg. Så er der kamp nummer 12, der møder Benjamin Sand fra Esbjerg Boksklub, Emilio Øgaard fra Tjenskamp. Og kamp 13, der møder det her Kullertøb fra Viborg Sønderborg, Marius Lein fra BK Ring. Kamp 14, der har vi kamp Okseklub, der møder Tone Six fra BK Ring. Og i eftermiddagens sidste kamp, der har vi Victor Klub fra Esbjerg Boksklub, han møder Kjeld Moses fra Tjenskamp. Godt, og Borsson, den tager ud af det. Og så gør vi til at rulle klar til kamp. Ja, vi prøver lige her. Først og fremmest så vil jeg gerne sige stort tillykke på hele Danmarks Boksholds vejen med jeres 100-års jubilæum. Og for bestyrelsen vil jeg gerne sige tak for samarbejdet i de første 100 år, og ser frem til de næste 100 år. Tillykke.